Yes, start nu. Ja, det er dig, der skal lave introen, Patrick. Okay, hello guys! Video. Hello guys! Hej! Goddag! Ja, kom ind og game mode. Nå, ja, så vi... Nej, det er ikke Team Deathmatch, det er sjovt. Vi skal ikke Team Deathmatch, Patrick. Elias, tag sammen. Patrick, jeg gider ikke Team Deathmatch. Nå. Okay, stop. Okay. Slå dig med en biler. Ha. Så i dag, der spiller vi Apex. Nej, jeg mener, vi spiller Roblox. Ja, vi spiller et Battle skydespil Royale. på Roblox. Ja, vi spiller Alex Battle Royale. Hvorfor Alex? Fordi det er næsten Apex. Okay, Bare at P'et ændret med L. okay. Det er derfor, jeg regner med, det er derfor, de har kaldt det. Ja. Så, og jeg har faktisk brugt rimelig mange Robux for det her spil. Det har jeg også. Sådan rimelig pay to win. Ja. Yeah. Alle de her game passes, de er virkelig OP. Så Ja. dobbelt skjold kan man få, som koster 400 Robux. Hvorfor jeg er MVP? Hvad? Åh, fuck, det der skin, det er cool. MVP, Det der og der er skin, en det er regnbue i baggrunden. Hvad? Der var en regnbue i baggrunden. Hvad er Klar. det godt med dig? No doubt about that. Fuck. De her våben, de suger røv med. Du sutter røv. Oh. Fejl. Ej, jeg åbnede den dør. Oh. Så er det sweat lige her. Det er meget ubehageligt det her. Stop! Ja, der er saneret. Ej, jeg går til lov. Jeg går til lov. Ej, det er fucking kinese, man. Fucking booms. Prøv, jeg har mest damage. Okay, jeg er alle mest damage. Ah. Nu er jeg her. Kig på scoreboardet. Det her spil! Det her, det spil, fuck det her spil, mand. Jeg kan ikke finde nogen. Jeg skubber, Så er du fandme blind. Jeg skubber lige et fyr ned. Et fyr, okay. Bøs, Ja. Hvad? bøs. Hvordan den bøsse sin fyr? Det synes jeg bare, det er. Jeg skal have det syd. Jeg Skal have det- bliver bollet fra højre og venstre. Okay. Ja, Den information behøver jeg ikke lige have. nå. Au! Haha, jeg er på toppen af scoreboardet. Du er på bunden. Nej, du er på bunden. Nej, Jeg er du nederste på scoreboardet. jeg fik kill! Jeg fik kill! Jeg er død. Du er anden nederst på scoreboardet. Hvor scoreboard hvorhen? Du er anden nederst. Nå. Det var da ikke så godt. Nej. Hvordan kigger du på scoreboard? Det gjorde du sgu da også nu. Det var flot ramt, Patrick. Ej, kig. Ah! Fucking el, mand. Du skal ikke sige L til mig. Okay, fucking ikke W. Oh my god. Fucking chase. Okay, der var lige interesseret kill. Yes. Ball chaser. Okay, de er alle sammen er bare inde i midten. Hold kæft, jeg blev laser. Fuck, jeg har lyst til havremælk lige nu. Havremælk. Ja. Er du disgusting? Ej, mælk er fandme ulækkert. Ja, og så havre. Jeg mener, mælk er mega lækkert. Nej. Jeg er faktisk veganer. Hvem fuck er det, der sidder og bruger Devotion? Det er et bankelov, Ja, det som gør jeg ikke fandme kan ramme. også. Kan du nu? Jeg fik ham! Lille luder. Hvem sagde det? Der er en longbow, der er en Yes, mere man må ikke sige luder på tv. Okay, så det er ikke på tv. Jo, det er. Vores team er alligevel.
Hvorfor? Ja, på grund af, du er her. Du er her. Nej, Fan. så må du ikke kalde på. Det er mig. Ej, jeg kan ikke lide det her. No scope, bitch. Skal du spille spread the bitch? Let's see that. Jeg blev teamet på. Okay, men det er devotion-tid, hva'? Kigger du på min screenshare imens? Nej. Jo, du gør. Jeg blev fucking spawn-cappet. Nej! Nå, det ved jeg selvfølgelig ikke, om du gør. Det gør jeg. Det kan jeg lidt godt sige. Kæft, jeg er god. Ja. Ej, tak. Jeg skal altså lige hen til den der care package. Nå, skal du det? Hold da kæft, vi er fandme langt foran. Hvad er det? Fuck dig, velkommen. Nå. Fuck, man. Hvorfor fuck har du colorblind nu, bro? Det har jeg ikke. Jo, du har. Det er fordi, jeg godt kan lide, at enemy kan gule. Okay, så har du stadig colorblind mode på. Du kan bare sige, det har jeg ikke. Okay, jeg synes, jeg godt. Jeg skal dig for meget, men du nogensinde gjorde. Nej. nej, no way, mit. Og så står jeg der. Fuck. Okay, slap af, vel. Slap af. Slap af, bror. Kære små Remo. Remoulade! Ja, det her game mode, det stinker, man. Du kan lige tale med dine viewers imens. Jeg har lige hentet noget havmælk. Hvad så siger jeg? Get out. Ej, halløj. Kæft, mand. Det her, det er sådan et lortespil. Sneer! Ja, jeg kan ikke se noget på grund af, at jeg føler, at jeg er oppe i et røvhul af en sort persons Sort persons hvad? røvhul. Og vi røvhullet af en sort person på et sovespil. Ja. Røvhul. Så nu Ja. har jeg lige givet nogle billeder. Hvad har du? Okay, Hvad har du? ikke et røvhul. Bare rolig. Du kalder mig autist. Hvad? Start. Vi skal ikke spille det her lort. Okay, vi skal... Er du dum eller sådan noget? Kæft, hun så dum ud på det der ting. Hvem? Rampage. Hun så bare dum ud, da hun så på tykkegummi op. Okay. Ja. Sidste jul. Jeg var bare lidt sådan, at det passer ind og blev fanget for at kalde de børn. Hvad? Jeg vil røde det, jeg ved ikke bare. Altså, jeg elsker mig selv. Okay. Jeg er et barn. Ja, Men jeg skulle ikke lide en pædofil, det er jeg ikke. Jeg ville ønske, jeg havde din selvsikkerhed. Hvad det er? Ikke for noget. Jeg kan faktisk godt lide, at vi har en Newcastle. Jeg kan mærke, at vi kommer til at blive carried. Altså, Som han carry Octane, det er også. Nej. Jo. Ja, i hvert fald mig. Og vi er sygt skrald. Jeg bøvser. Jeg bør så prøve at tage i din scooter. Jeg har ikke en scooter. Nej. Jeg er også glad for det her. Hvorfor er du glad for det? Så kan du få en bil tidligere. Ja,
Eller bare en hel masse coke. Ja, det er også en mulighed. Ja. Ja. Ja, ja. Ja, ja, ja. Er der mere med? Yes. Jeg bliver skudt på. Hjælp. Der kommer. Hjælp mig nu! Jeg er her. Jeg er tilbage, hvad jeg sagde. Hvad? Jeg tager tilbage, hvad jeg sagde. Ja. Okay, kæft, jeg er god til ham. Ja. Hallo, du kan du stoppe dit shield? Jeg kan ikke. Løb! Der er bagfra! Hvad? Hvordan er bagfra? Jeg sikrede dit kill bare roligt. Jeg ved ikke hvorfor jeg stod stille. Det gjorde jeg bare. Ja, rejse mig Newcastle. Ja, Newcastle. Du er sammen god dreng. Hjælp! Hjælp! Ja! Hjælp! En stær! Vores teammate i går, han har fandme allerede 5 næste. Jeg har ikke gjort shield-tills. Fuck, vores teammate er lækker. Recharging shield. Reinforcing my shield. Grenade. Ej! Okay. Nej. Prøv at se mig. Jeg sidder og gemmer mig. God teammate, hva'? Ja, det synes jeg også. Prøv at se min finger. Er ikke sejt? Er det også det, du siger til damerne i byen? Ja. Du saboterer mig, nu hoster jeg. Skal jeg lige snakke til vores teammates? Vil du se, hvad mine fingre kan? Prøv at se, jeg kan skyde ham lige nu. Skyd! Fuck, jeg fik et joke. Bag dig. Nej. Kan jeg ikke bare skride? Jo. Hvor satte han løb? I am trying. Oh. Hvad sagde du? 0 kills. Jeg har 600 damage. Okay, det er ikke nok. Hvad er de efter mig? Eller sådan noget pis. Hold da målig. Jeg er sgu da helt urolig. Ubrugelig. Urolig. Ja. Nej, ubrugelig. Ja, nu jeg kræfter mig, jeg spænder. Slap dog af. Skal jeg gå derover? Nej. Ja, imens du lige tager 15 år, så kommer jeg lige om lidt. Hey! Hey, det gør det rent faktisk derhen. Ja. Okay, jeg kommer ud og væk. Jeg skal lige have noget loot på vejen. If you know what I mean. Oh yeah. Oh yes. Shields are low. I should recharge them. Giving my shields a recharge. Altså, jeg går helt sweat mode. Kan man ikke se. Det gør jeg altså. Mhm. Hvor cool. Got our friend's banner.
Du kan være en af de der trackers, ikke? Ja. Ja. De er rent faktisk live. Jeg ser lige på hende der til mig. Og hendes tracker, der gik lige op med en. Hun fik et kill. Men det gik sejt. Jo. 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 Vældig sejt. Fuck, jeg har meget lort med Prøv at se, skubber. og nu sætter jeg en simpelthen, fordi jeg har ultimate. Hvorfor kan... Der står, at jeg kan ride den i hovedet eller andet. Nej, det er bare på det. Ja, okay. What? Hvem siger det? Jeg har 300 damage og 2 kills. I am repairing myself. Brug din drone, Elias. Jeg spiller fandme ikke min drone på det der. Grappling. Det er ikke spild. Jo. Kom, hvis der kommer nogen. Ja. Så tænker jeg, at jeg bruger den imens det er, vi er i gang med at blive fightet. Ikke når der er, du sidder her og mangler, jeg ved ikke hvor lidt. Det ved jeg heller ikke. Så er vi 2. Oh my god, er vi? Nej, vi er faktisk 3. Look out, worlds. I'm leveled up and ready to upgrade. Big thanks, y'all. Picked an upgrade. Happy to help, friend. Next ring's far. Attention. Delivery replicator. Oh my god, prøv at se, der er lige hvad jeg har brug for herovre. Let's cook. Wow. Ja, vi skal nok lige ind. Vi løber den modsatte vej. Det er små ting. Might be something good this Åh! target spotted. Er der nogen? Ja. I'm spotted. Det kan jeg sgu ikke. Opening fire on the enemy. Recharging my shield. Jeg kan ikke se så godt. Nej. Jeg tror, jeg er lidt blind. Og jeg kan heller ikke sige noget. Nå, det var sgu ikke så godt. Nej. Nej, Jeg burde faktisk bruge mine briller. du bruger sgu ikke briller, gør du? Jo. Nå. Jeg fik også briller. And it's close Jeg on fik the i page. 3. Let's move. Jeg bruger dem bare ikke. Og jeg kan huske, at jeg jo bare skulle donere penge til dine briller, da vi var på lejrskole og alt muligt. Og ved du hvad? Skal du lige høre noget meget personligt, som jeg stadig er pisu over i dag. Close in 45 seconds. Ja. Let's move. Da vi var i den gamle by, det kan jeg godt huske, med skolen, Ja. så manglede du penge til en mega sej kniv til sådan papir. Ja, brevkniv, ja. Seconds left Yeah. on the clock. The ring's close. Og så sagde du, hvis du giver mig penge til den, så hvad hedder det? Så skifter jeg ikke skole. Gæt hvad du gjorde? Jeg gav dig penge til den. Nej, jeg sagde, at jeg ville købe Overwatch, hvis det var, du gav mig brevkniv. Du sagde, at du ikke ville skifte 10 skole. seconds. Jeg husker Ej. det, som det var i går. Close. Ja. Okay, det er som om det er noget, jeg styrer. Jeg kan huske, at jeg sagde, at jeg køber Overwatch, fordi du er rigtig gerne kan spille Care package over there. Nej, Hvem er bedst, du kommer til os to? Starting nej. movement and we're not in. Ja, okay. Det er jeg sikker på, hvad jeg sagt. Så sæt. Hvad? Det er sæt, Laser man. sight here. Level 3. Stop. What? Så Care package on the way. Swing. Swingerling. Longbow here. Okay. Hvad? Swingerling. Fuck, vi skal ind! Løb! What? Sygt alligevel. Crazy. Quiz. Guys, prøv at se, hvor tempo vi er ved at dø, guys. Det er rimelig Ja, slemt. Gizmo. Det er min Ja. hund. Ja. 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 Ej, og gutter, giv lige den her video et like, hvis I synes, jeg skal tage facecam med webcam på. Jeg kan nok tage midt på, hvis I lækre damer gerne gider se mig. Kom lige lækre, rigtig grimme. Jeg ved Det ikke, er godt, ikke det kommer kun til at være fucking drenge, der ser det her. Hvis der kommer Okay, nogen til hvis I at være damer er interesseret i mig, så skriv i kommentaren. dumme. Ja. Og ikke noget 9-årig.
10-årige, det er fint. Men Det er 9-årige, et nej. kodesprog, især 9-årige. Nej, nej. Nej, Jeg er ikke nej. illig. Jeg er ikke illig. Okay, du ved ikke, han kommer til at se den her video, ikke? nej, godt. Jo, der er nogen. Det er godt. Ah! Skød vi lige på samme Jeg crackede faktisk bare Så mig. er vi soulmates. Hvad siger du? Hvad? Spurgte om vi var soulmates. Os to? Ja, Ja. vi er soulmates. Jeg crackede! Så er det godt, du er så sej. 1 minute before the ring closes. We have time. Vingummi. Jeg har også lyst til vingummi nu. Nej, det er Quickfix. Nej, jo, klikviksen ligger. Ja, altså Taking fire. min far han har allerede færdet den første bøtte. Men den anden bøtte, den er sgu ikke rørt nu. Han har knaldet den første bøtte. Færdet. Ja, det ville jeg så sagt. Han har sgu ikke knaldet den. Det håber jeg i hvert fald ikke. Åbn igen. Åbn igen. Åbn igen. Du er troll, Elias! Nej, gør ikke. Troller. Hold det tæt. Nu går han ind i den. Hold det tæt, var jeg lige ved at sige. You follow them? Hold det tæt. Jeg Hold skulle det egentlig have sagt, hold det kæft, hvor var det tæt på, men altså, Hold da til. hold det tæt. Og der er nogen, der kan have granater her. Det var sgu ikke for godt. Nej. Skal jeg åbne og lave zipline eller sådan noget? Ja. Gør det nu. Hvad er det, jeg ikke har lyst? Zipline. For satan. Shots on me. I'm recharging my shield. Shit. There's another squad. Stay behind this protector. Hvor? Just giving my shield a recharge. Bro. Giving my shield to På Hobrovej. Hobrovej. Mobile shield. Han bruger vej. We're gonna swing this way. Ej, hvad laver jeg også? Jeg Hvorfor ved var ikke. jeg også dernede? Eyes open. Jeg skulle da lidt fjollet af. recharging Jolly boy. shields. Godt, lad os bare løbe, kom. Care package over there. Der er en havoc. Ja. Jeg har fucking lortet nu. Er der folk her? En crack. Jeg tager altså lige noget af det Der er her en lort bag her. os nu. Reloading. Han er Nå, isoleret, er han ikke? Det ved jeg ikke. Men jeg skal altså lige have noget af det her, fordi jeg har ikke en skid. Ja. Jeg finisher. Nej, okay, teammate, det er fint. Jeg gad heller ikke. Folk her. I'm recharging my shield. Thank you. Nå, hvad har du så lavet i dag, Elias? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har trænet. Nå, det lyder spændende. Still here. Hvad har du trænet? Muskler. Okay, Bedre. ja, okay. Og det skal du bruge. Nej. Rings around the corner. Fuck Men dig. jeg synes, det er rimelig sejt, at du har sådan lidt. Nej, jeg har ikke. Nå, Only 2 enemy squads left. Svær at kunne høre nogen. Jumping out. jeg tror, de er her. De var ikke der. Rings moving. De er her. Og så må de være ude på. Hov, Elias. Zipline Ja, det er her. folk her. Haha. Men skal vi ikke tage min zipline? Nej, her. Men min zipline er mega sej. Jeg kravler bare. Som en gugu gaga. Okay. Nej, ikke! Pas, din zone dræber mig. Nej, din zipline, den dræber mig. Taking fire, friends. Don't stay with me. Nå. Coming. Recharging shields. Listen up, I'm getting shot at. Hey Recharging gutter, vi kan shields. sidde her. Ja, vi sidder her. Get some healing. Er du okay, Elias? Jeg er heller okay. Okay.
Selvom din Zipline, den saboterer mig. Hov, der er nogen der. Hostile spotted. Ja. Focus up. Fuck, det er egentlig klamt. Fordi Pathfinder, han er lige præcis højden til bare at 1 kunne stå her. minute. The ring isn't far. Nå, så var godt nok en mand. Jeg var lidt i tvivl. Skal vi bare push eller noget? Ej, okay. Nej, vi skal det mindste op i zonen. Move that way. Ja, så går vi lige hen til den der bil, synes jeg. Nå, vi kan sidde her. Ja, det er altså en rigtig god idé. Der er rampardskud der. Ej, hvad er det? Giving my shields a recharge. Nej, så. Det er næsten Ej, crack. nok næsten en. Ja, ind i sin crack. Just getting my shields a recharge. Reinforcing my shield. Vi går med at... Okay, Recharge my shield. Patching my Vi går med... Venga me. Recharging shield. Vi går med... Great. Already inside the ring. Så. Skal vi ikke pushe her? Kom. Så lige her, så her. Nej, kom. Vi kan løbe ind her. Nå der, 2 shots. Begge to næsten crack. Left. Åh, nice. Nice! Prøv at se, nu kan I ikke sige, at vi er dårlige til spillet. Vi er Predators i Silver Lobbies. Havremælk. Ja, havremælk. Jeg gjorde ikke en skid den her runde. You are the Jeg Apex teabagger. champions. Please, leave, when de når se min stats, tak. Nej, jeg kigger lige. Jo, det skal jeg lige gøre. De skal lige se min stats, fordi jeg er så god. Nej, Prøv at se, hvor tæt på jeg er. tæt på hvad? 5 kills. Shit. Du gik helt crazy. Vores Newcastle, prøv at se ham. Jeg sagde, at vi ville få hard carry, men han gav så også 3 Ja, han rashes. Jeg gav 0. Ja, Men din jeg, gav, fucking knob. men jeg gav 2 respawns. Det må give Okay. noget. Nej, Jo. Jeg må det. nej. Hvor mange rank points fik du? 280. Hvordan har jeg fået en AB-pakke nu? Ah! Skal, Ah, det er skal nok vi det for i tage dag. endnu en, eller Ej, skal vi... det er nok det for i dag. Okay, jeg viser den der også 28 minutter. Ja, det var det fint. Okay. Jamen altså... Ja. Jamen, det er en outro. Ja, det her, det bliver outroen. Og Okay. jeg er alt for dårlig til at klippe. Så det her, Ja, det får det er jeg altså fint. også med. Stop nu video. Okay. I må have det godt derude. Jeg håber, I alle sammen får knaldet en stær. Ses.